Pladetektonik. Pladetektonik er en teori om, at jordens ydre er opdelt i stive plader, som bevæger sig på forskellige måder i forhold til hinanden. Teorien bygger på, at den yderste skal af jordens indre består af 2 lag, den ydre litosfære og den indre astenosfære. Teorien blev fremsat af den tyske polarforsker og geolog Alfred Wegener, og den forklarer ændringer af vores planet gennem tiden, som f.eks. oceaners dannelse og forsvinden, årsagen til jordskælv og aktive vulkaner, dannelse af bjergkæder, dyr og planters udbredelse og kontinenternes skiftende størrelse og beliggenhed gennem tiden. Pladetektonikken opstod på grundlag af 2 geologiske iagttagelser. De dybe revner langs midten af oceanbunden og kontinentalbevægelserne, som altså er det teorien forklarer. Alfred Wegener, som fremlagde teorien om kontinentaldrift, blev født i november 1880 i Berlin og døde 50 år senere på Grønland under en polarekspedition. Selvom Wegener kom på teorien i 1912, blev den først officiel i 1966, 36 år efter hans død. Wegener er den dag i dag stadig anerkendt for sin idé om pladernes bevægelse. Konvektionsstrømninger. Jordens skorpe er inddelt i kontinentalplader og oceanbundsplader. Oceanbundspladerne er langt tyndere end kontinentalpladerne. Det, der får pladerne til at bevæge sig, er det, der foregår i den del, der kaldes astenosfære. Astenosfæren ligger i jordens kappe. Jordens kappe er tykflydende. I kappen sker der hele tiden strømninger. De kaldes konvektionsstrømninger. De varme materialer stiger op, ud mod skorpen, mens de kolde materialer synker ned, ind mod kernen. Det er disse strømninger, der får kontinentalpladerne til at bevæge sig. Der hvor kontinentalpladerne møder hinanden, sker der forskellige ting, alt efter de forskellige situationer. Der findes 3 forskellige pladegrænser, der hver bevæger sig forskelligt. Konstruktiv pladegrænse. Her går pladerne væk fra hinanden. Derved dannes der plads til, at flydende magma kan stige op fra jordens 1000 grader varme kappe. Magmaen størkner, når den kommer op til overfladen, hvor der så dannes ny jordoverflade. Atlanterhavet er blevet dannet, fordi 2 plader bevæger sig fra hinanden. Destruktiv pladegrænse. Her bevæger pladerne sig mod hinanden. Når det sker, vil den tungeste plade ligge sig nederst. Det danner en dyngrav. Hvis de 2 sammenstødte plader er lige tunge, så presser de mod hinanden og danner en bjergkædefolding. Bevarende pladegrænse. Her bevæger pladegrænserne sig langs med hinanden. Det kaldes en forkastning. Her bliver pladerne hverken større eller mindre. Et eksempel på en bevarende pladegrænse er mellem Stillehavspladen og den nordamerikanske plade. Ved at pladerne bevæges langs med hinanden, dannes jordskælv. Det kan fx ses ved havet. Sammenstødens resultater afhænger af, hvilke plader, der støder sammen. For eksempel hvis 2 oceanbundsplader støder sammen, så dannes der en bjergkæde. Himalaya-bjergene er opstået på baggrund af 2 kontinentalplader, der er stødt ind i hinanden. Det var alt det, vi havde at sige om pladetektonik. Vi er en gruppe bestående af Michaela! Cornelia! Simon og Emilia.